Velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en stegt toast på panden med finer og med blå gorgonzolaost og noget mortadella. Vi skal starte med at skære nogle finer. Vi skærer dem ret fint i nogle tynde skiver. Vi skal selvfølgelig lige have den her top af først. Så prøv at skære dem så tyndt som muligt, eller så tyndt som du nu kan lide dem i en sandwich. De skal jo lægges ind i den her sandwich sammen med noget gorgonzolaost og noget mortadella, som jo er denne her italienske pølse. Her har vi noget sandwichbrød, som vi skal have smurt med gorgonzola. Og på den ene side, der skal der et lidt tykkere lag på end på den anden side. Og mængden her er egentlig ret meget op til dig, hvad du synes er passende. Grunden til, at der ikke skal helt så meget på den anden side, det er egentlig bare for at kunne lægge sådan en kant rundt, som gør, at vi kan få sandwichen til at sidde lidt bedre sammen ude i kanterne, når vi lægger de her to stykker sammen. De fine skiver af fin skal vi nu have lagt på den ene side af brødet, på den side, hvor der er mest gorgonzola. Få dem placeret nogenlunde over det hele, og lægge sådan nogle skiver af den her mortadella. Det er en pølse, man kan købe stort set alle steder, men hvis nu du bedre kan lide serrano-skinke eller parmaskinke, så er det helt fint at bruge i stedet for. Få lukket sandwichen ved at lægge den anden skive brød ovenpå, og sørg lige for, at der ikke er noget, der stikker ud og generer, nu hvor vi skal have vores sandwich op i et æggebad. Vi tager et æg og får det pisket i en skål. Ægget her, det skal tilsættes lidt smag, så vi tilsætter tabasco, som jo er sådan en stærk sauce. Så nogle dråber af det, og så salt. Det er simpelthen for at få noget smag i den her æggeblanding. Og så skal vi have vores sandwich op i æggene her, få den vendt godt deri, så alle flader og sider er dækket af æg. I mellemtiden har vi ladt noget fedtstof blive godt varmt i en pande. Smør er allerbedst at stege denne her sandwich i. Og vi lader så vores toast ligge på den ene side her i cirka 3 minutter. Det kommer lidt an på, hvor meget blusset det varmer. Men det er klart, at vi vil gerne have en gylden farve. Vores sandwich her, den fik yderligere 3 minutters tid på den anden side. Og det er faktisk vigtigt at lige trykke lidt ned med sin spatel, sådan så ingredienserne ligesom kommer til at sidde rigtig godt sammen, og det bliver en enhed, den her sandwich. Når den er stegt, jamen så vil den være flot, sprød og gylden på alle siderne, på begge sider. Og vi kan tage den af og lægge den på noget fedtsugende papir, så vi lige får det værste fedt væk. Men I kan høre, at den er dejlig sprød, den her sandwich. Vi deler den over i to. Og så kan man fornemme her, hvordan der ligger nogle flotte skiver fin og noget smeltet gorgonzola. Og jeg kan love for, at det her er en sandwich med rigtig meget smag. Det er nogle rigtig gode kombinationer. Den søde og friske fine, som også har en helt fantastisk konsistens, kender de her små kerner, der er inde i finer. Og så den blå gorgonzola, som har rigtig, rigtig meget smag, men er smeltet flot og blandet sig lidt med det hele i sandwichen. Og så nogle skiver af den her silkeskårne mortadella. Det er virkelig comfort food i særklasse. Det kan virkelig anbefales at lave sådan en her og skære den op og servere den eventuelt som tapas. Ja, eller spise den som aftensmad på en dejlig efterårsaften. Tak fordi I ser med hos MTB Cooking. Giv filmen her et like og følg vores kanal. Der kommer en film igen meget snart. Vi ses. Hej.